Du bliver simpelthen nødt til lige at være stille. Måske skal jeg ro, så jeg kan koncentrere mig om at finde ud af, hvem der skal være gæster i en samfundssatiriske public service quiz på DR2. Hvad synes du om Michael Bertelsen? For gammel. Johanne Schmidt-Nielsen? Nej. Uffe Elbæk? Ew. Nå. Mor, hvad med Morten Messerschmidt? Morten Messerschmidt? Han kan ikke tage to damme rundt om min mor. Seriøst? Han er den letteste rulleparlamentet. Var du klam? Synes alle mine lande. Og han har ikke nogen tæreste. Har han ikke?